Hej YouTube, det er Chicken Flipping her i dag. I dag der kommer jeg ikke til at komme så meget, fordi at jeg spiller Nation Zombie. Men jeg tænker, hold kæft, jeg spiller sådan noget gammelt år. Nej, det er ikke gammelt, det er faktisk mere nyt, men det har gammel kvalitet. Men jeg tænker ikke helt så meget over kvalitet. Så jeg har prøvet, lige for at se om det er noget, jeg gider spille. Er det noget, jeg gider spille, så kan det godt være. Okay, nu står det. Men jeg spiller Zombie Escape. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have been enslaved by the zombies. Jeg har ikke forstået det spil endnu. Men altså, jeg mener faktisk at det er beta eller alfa. Det er et okay udmærket spil, altså. Der ikke skal blive på det, fordi der er ikke quality. Nej, jeg synes det er et meget specielt spil, fordi at okay, det er virkelig spillet. Det jeg synes der er spillet ved det, det er at de har taget alle de gamle, altså alle de nye og gamle game og sådan noget. Der var de taget. Hvad var det på? We have been enslaved by the zombies. Jeg har været zombie one time. One time at this. Og de har også det nye gamle. Det vil sige, der er noget klassisk og Dust 2 og alle de der gamle show maps. Nuke, den kan jeg ikke lige så godt. Den kan jeg faktisk ikke så godt lide at spille i, som jeg kan i CSGO. Af den grund at jeg synes du har så mange muligheder. Du kan ikke rigtig godt noget af det, synes jeg ikke. Så derfor spiller jeg sgu ikke den bane. Så kom til det. Det er jo bare en prøve. Altså, du bare sådan. Først så vil jeg gerne vide, hvad I synes om det. Altså, er det noget, jeg godt kunne tænke at se, for det er jo bedst kvalitet. Det er ikke, jeg skal blive noget. Jeg har stadig okay, perfekt kvalitet i forhold til nu ser jeg Counter-Strike har en dårlig kvalitet, men jeg synes at det kan godt være bedre. Altså de har rigtig grund til at defende lige med, så LOL. Jo, det okay, den er faktisk lidt svær, den her bane her, synes jeg.
Der er også kommet nye våben med. Jeg synes faktisk, det er et meget specielt spil, fordi at det er så sjovt. Altså, kvaliteten er så dårlig, men gameplayet, selve gameplayet, er så sjovt, at altså, jeg lægger meget mærke til kvaliteten. Men jeg lægger ikke så meget mærke til, når jeg spiller. Så det vil sige, altså jeg kan nu spille sådan nogle spil her, hvor der er bad kvalitet i. Der skal bare ikke for dårligt. Altså så kan jeg godt overleve det. Altså, så længe det ikke er for dårligt, fedt. Men jeg kan godt se, at det her det er... Det er sikkert. Det er ikke et spil, der sådan, altså... Jeg vil sige... det er et spil, man skal spille, hvis det er, man gider. Altså... Hvis du nu tager... Så skriv. Det er helt nyt. Og det her også. Der er... virkelig dårlig kvalitet. Der er ikke godt kvalitet i skrive. Der er ekstremt dårlig kvalitet i så er du vand. Eller hvis der er god kvalitet i, så skal du lave nogle spil der, fordi altså der er virkelig dårlig kvalitet. Eller jeg vil ikke sige det er fuldstændig dårligt. Jeg vil sige det er meget åndssvagt at vi sådan nogle engines her, vi har her. Der synes jeg det er grotesk åndssvagt, at man laver sådan et spil her. Tag The Forest, altså som eksempel. Det er det første spil, men altså The Forest, det er deres første spil. Og der er super god kvalitet, ekstremt realistisk, det hele, altså. Og så tager vi lige der. Det er meget fra hinanden. Rigtig meget. Det er ikke et spil, der sådan lige... Altså, så det er alle PC'er kan trække det af. Jeg tror lidt, de har tænkt lidt, vi skal lave et spil. Men alle skal kunne trække det. Så kvaliteten skal ikke være god. Eller, det skal den. Men det skal ikke være så god, at det ikke kan trække. Sådan tror jeg, de har tænkt. Fordi at ingen developers videre vil faktisk for det meste gå efter kvalitet i spil. Det synes jeg er meget synd, fordi at så får man for de har et rigtig godt gameplay. Der er bare ikke så meget af det. Jeg ved godt, det tager det for os meget. Der er ikke så mange spil, hvor det første spil er sådan helt god kvalitet. Og rigtig godt gameplay. The zombies will be back. Men lad være med at spille, hvis det er, at de hader at spille med ekstremt dårlig kvalitet. Don't play it if you don't can play it if you don't like bad quality. Så lad mig spille det, fordi altså jeg elsker god kvalitet. Det synes jeg, det gør et spil godt. Men hvis der så er et lortet gameplay, altså som styring og altså bare er i slet ikke, altså fuldstændig bunds. Det er slet ikke fundet, om det bare er til syge. Så synes jeg faktisk, at spillet er så god igen. Så jeg vil gerne have et spil med god kvalitet og rigtig god styring. Og jeg synes, der er pisse god styring her i forhold til staten med Fnatic. Så hvis jeg skulle give det her et spil fra en skala fra 1 til 10, vil jeg give det en 5. Fordi at, altså
Fordi at, altså, kvalitet, den giver jeg en 1'er. Fordi, altså, der er nye våben. De er faktisk okay godt designet. Cirka. Så jeg synes ikke, at vi skal downloade det her spil her. Hvis det er de ikke selv ønsker dårligt. Men tag det, hvis du godt kan lide at spille med nogen, som ikke har en rigtig god jeg har for eksempel oh my god. Okay, jeg starter sgu mig igen. Så det kan godt blive en lille anmeldelse det her. Men det skal ikke være alt for hård anmeldelse, da det nu er deres første spil. Nej. Når man udgiver et spil, altså i vores de nye programmer, motor, engines, hvad fanden I kalder dem, så plejer det at være utrolig dejlig kvalitet. Fatter ikke. Fatter ikke, at man kan lave sådan noget. 10, 9, 8, men hvis I selv spiller det, synes jeg helt klart, at I skal sige til nogle venner. 2, 1. Lol. Nice lavet. Altså, jeg mener det ikke. 7, 6, 5, Altså, 3, bad quality og rigtig. Det er bare nummer lidt. Det jeg synes der er dårligt ved spillet. Jeg kan ligesom gå ind i negativt ved spillet. Det dårlige. Når det er at du saver en setting, så er den ikke gemt når du kommer ind i det. Det er utroligt dårligt lavet. Og jeg skal ikke give noget for dårlig kvalitet. Det er lidt nyt. Fanden har jeg mere dårlige. Jo, når jeg saver en setting, så vil den komme ind igen. Så den fandme ikke gemt. Lort irriterende. Så tryk der for fuck's sake E. Så kan man noget af det gode, positive i spillet. God styring. Jo, en anden ting jeg faktisk heller ikke rigtig sådan forstår. Det er at man har kaldt det Counter-Strike. Men det er ikke dem der laver Counter-Strike der har lavet det sådan oprindeligt. Altså dem der laver Counter-Strike, det er Valve. Og det er ikke lige dem der har lavet det her. Dem der har lavet det her, det er Nixon. Ikke at de er dårlige, man kan spille. Men det er published af Valve.
Det er udgivet Valve. Så forstår jeg, hvorfor det hedder Counter-Strike. Det er jo ikke... Altså... Du må have betalt for dem. Eller har fået lov til det. Altså... Okay, glad for at det udkom. Okay, vi samler Fantomix der, han skal en gang med. Så skal jeg tilbage til ham. Og så skriver jeg recorder. Jeg kan bare lige sådan slippe. Fanden af. Hvad er det til ham? Ikke gerne. Så gør det, fordi at altså, hvis I ikke er så gode til engelsk, så er det sgu nok en anmeldelse, den er forbi, når jeg dør. Så det er min nye Let's Play. Altså, jeg har sagt alle de andre, altså, jeg har også været starte mig. Let's Plays, jeg har, det er altså... Jeg begynder at kende de her maps, så det er fedt. Der tog mig sådan rimelig voldsomt der, du. I will not die. Hvis I undrer over, hvorfor vi kalder hende mor, ja, bro. Brother. Så er det fordi, det er vi bare. Det vil vi gerne. Fuck kan. Nej. LOL. Kamp. Hvad sker der? Ja. Det er så overlevet sådan. Ej, jeg vil ikke lort til den. Det er derfor, jeg elsker det. Jeg har jo Oh my god, man. Nå. Men det... Anmeldelse. Det kan være, at jeg laver en små anmeldelser af andre spil. Så mens jeg tror, jeg siger, og like hvis du lide anmeldelser, og subscribe, hvis du gerne vil se mere. Der kommer måske nogle flere anmeldelser, så tak så meget at sige. Husk at subscribe, kom og start spørgsmål. Tak så meget at sige, at vi ses i næste video, afsnit, episode, røv, hvad fanden gider jeg kalde det. Ses.